Martin Jonsgaard, først og fremmest. Første sejr i den her række af træningskampe her i Sverige mod Trelleborg. Hvad er det for en kamp, du står og ser fra sidelinjen i dag? Jamen, jeg synes, den første time er en rigtig, rigtig god time. Dominerer vi stort set kampen og gør de ting, vi dels har trænet, og også det, vi har talt om. Er enormt meget på bolden, spiller med stor tålmodighed og får dem til at løbe rigtig meget efter bolden. Producerer lidt færre chancer, end jeg havde håbet på, men man gør hele tiden det, vi skal, og er millimeter fra konstant at være farlig. Så den første time er rigtig, rigtig god. Et par uafgjorte og et nederlag i de andre træningskampe. Hvor vigtigt er det, at nogle af de her træningskampe også giver sejre? Jamen, jeg tror mest, det er vigtigt, at vi har det rigtige udtryk hver gang, og vi ser ordentligt ud. Forstået på den måde, de ting, vi træner, vil jeg gerne have, at vi gør rigtigt hver gang. Så er det vigtigt, at vi prøver at ændre lidt i forskellige taktiske formationer, og at vi lykkes med det, sådan så spillerne får en tro på det. Og et mål i dag fra Sebastian, som vi forventer os forhåbentlig mange mål af. Hvordan var det? Jamen, sindssygt godt sat op. Altså, selve målet var rigtig godt sat op helt ned bagfra. Rigtig mange pasninger, inden vi sætter den over stregen. Sebastian er ret sikker på, at en spiller, der kommer til at lave en del mål for os. Og jeg synes også, at de andre træningskampe har vist, at det har egentlig bare været den sidste skarphed, der har manglet. Og så kan man sige, at både ham, Monde og Younes, jamen det er tre relativt rigtig gode offensive kort. Og så kan man sige, at have AB i baghånden, det er heller ikke så tosset. Og som helhed, hvordan synes du, det ser ud i forhold til processen? Jeg synes, at jeg er meget tilfreds med den trup, vi har i øjeblikket, forstået på den måde, at vi har gjort en del ud af for vores U19 op og få dem integreret. Så har vi fået et par stykker fra vores anden hold, hvor Gustav spillede fra start i dag og så rigtig, rigtig fint ud, synes jeg, de første 75. Og så er det klart, der er lidt med luften. Så jeg synes, vi har en lidt mere sammentømret enhed nu her, end vi havde i efteråret, og det tror jeg nok skal komme til at hjælpe os.